Ka-ching! 10'er, en 10'er, en 50 øre, en 2 kroner, en 20'er, en 10'er, en 2 kroner, en 2 kroner, en 5 kroner, en 1 kroner, 1 kroner, 50 øre, en 50 øre, en tændsoldat, en gammel bil, en rukonøgle og en mystisk mønt. Og herovre der har vi Mikkel. Ja, han gik bare foran mig hele tiden. Ja. Nå, fandt du også dem? Ja, for både. Men vi fandt flere penge end ham. Nej, det skal sgu ikke være sikker på. Fandt det lidt på tilbagevejen der også. 20, 30, 40, 50. Ja, han har en 70. Der er der. Ja, det er der. Jeg tror, det er nogle gamle 1 kroner, tror jeg. Det er en gammel indfald. 2, 4, 5, 6. Nej. Jo, ja. Ka-ching!